Det er ikke alle, der er lige forberedt på uventede gæster. Men samler du G-mærker fra Gevalia, får du lys, lysmanchetter og servietter. Saml G-mærker med Gevalia og dæk op til uventede gæster. Læs mere på pakken. I used to be so blue, and all I'd ever do was sit around here waiting, longing for you. But now that you are here, so shiny and clear, well, let me tell you that I'm so devoted, totally devoted. Kunstsnapsen, Catherine Young. Listetyv på høje hæle, mandag kl. 20 på TV3. Nu blander vi op for tredje del af den romantiske og dramatiske miniserie, baseret på filmstjernen Meryl Oberons liv. Her kommer Queenie.